Mit navn er Sofie Krogsgaard, og det her er min ugeopgave, som omhandler retsmedicin. Og min problemformulering. Jeg har skrevet en problemformulering, at jeg gerne vil undersøge, hvordan man bliver retsmediciner, samt hvordan hverdagen er for en. Og jeg har valgt hverdagen som emne, fordi at jeg tror, at det vil komme til at bruge mest tid på, i og med, at det er hverdagen. Hvorfor vil jeg det? Jeg vil gerne det her af 3 forskellige grunde. Den ene er videnskaben. Jeg har en stor interesse inden for videnskab, og retsmedicin kombinerer mange forskellige former for videnskab, i og med at du kan håndtere mange forskellige ting, blandt andet døde menneskekroppe, altså biologi, samt kemi, topologi og sådan nogle ting. Noget andet er sprog. Jeg kan rigtig godt lide sprog, og inden for retsmedicin er det rigtig godt, det at kunne tale forskellige. Engelsk selvfølgelig, fordi at man snakker ofte med fremmede, og så selvfølgelig det sprog fra det land, man er i. Og retsmedicin er en ret lille gren, så der er en mulighed for at arbejde i udlandet. For det vil være en god idé at kunne mange forskellige sprog. Noget af det bedste vil være, hvis man kan både mandarin, engelsk og spansk, fordi det er det mest talte. Og udover det, så har jeg også nogle forestillinger om, hvad det vil sige at kunne retsmedicin. Og dem har jeg blandt andet fået inden for Bones og Major Crimes. Og de billeder, jeg har fået, er, at retsmedicin er en lukket lille gruppe af rige, kloge og smarte mennesker. Og jeg er klar over, at det nok er lidt glorificeret. Og den her OSUS har blandt andet hjælper mig med at finde ud af lige præcis, hvor glorificeret det her egentlig er. Og brugbygning og praktik. Jeg har lavet brugbygning både på STX og HTX, men ingen af delene var rigtig noget for mig, fordi at det ikke møder mine krav om et meget højt niveau, samt mængde A-fag og de ting, jeg gerne vil uddanne mig indenfor. Derfor har jeg valgt at tage en IB, og det vil jeg rigtig gerne, fordi at de gør det nemmere for mig at uddanne mig inden for det, jeg gerne vil, samt at komme videre i udlandet. Jeg vil rigtig gerne arbejde i udlandet, og jeg vil også gerne uddanne mig i udlandet, og det gør også væsentligt nemmere, hvis man har en international eksamen, hvilket IB er. Som noget andet har jeg været på praktik på Pharmacaen, som er et medicinalfirma. Og det synes jeg var rigtig sjovt. Jeg har arbejdet med tests og prøver det meste af dagen, og det morede mig, men jeg savnede variation. Derfor har jeg ikke gjort medicin, men retsmedicin. Og hvordan bliver man det i Danmark? Og i Danmark kan man tage den uddannelse 3 forskellige steder. I Aalborg, i Odense og i København. Alle 3 steder kræver et snit på over 11, og København kræver et snit på 11,2. Og de fag, man skal have, er dansk A, matematik A og engelsk B. Altså bestået selvfølgelig. Derudover skal man have fysik B og kemi B, eller fysik B og biotek A, eller geovidenskab A og kemi B. Alle sammen skal selvfølgelig være bestået. Og uddannelsen i sig selv tager cirka 13 år. Og det gør den, fordi det første man skal gøre er at tage en bachelor. Det er 3 år i medicin. Hvorefter man skal tage en kandidat i medicin, også 3 år. Så har man et år som turnuslæge, hvilket er praktiserende læge mere eller mindre, hvor man videreuddanner sig. Og bagefter det tager man til speciale, som så er 6 år mere, så 13 år alt i alt. Og så fungerer det sådan i Danmark, at vi ikke har en decideret retsmediciner uddannelse. Så det man gør, er, at man ansøger om at få lov til at blive det. Så sender en organisation, så er det ud, så du kan følge en retsmediciner rundt, og kan lære ved deres fodspor. Og kan gøre noget arbejde ved dem og sådan. Og når du er færdig med det, så får du så et certifikat. Men fordi det ikke er nogen uddannelse, så er der ikke nogen bestemt længde på. Så det er, du er færdig, når du er god nok. Og inden for videreuddannelse, det kan man godt. Det er ikke så mange, der gør det, fordi det tager rigtig lang tid at blive retsmediciner. Men i og med, at man har en lægeuddannelse, så kan man uddanne sig inden for alle former for læge. Og dem er der rigtig mange af. Nærmere flere detaljer kan findes på uddannelsesguiden. Og hvordan kommer man i USA? Det første man skal have for at komme ind og studere medicin i USA er en god MAC-score. Og en MAC-score, eller MAC-testen, er en test af dine teoretiske færdigheder. Og noget andet man skal bruge for at komme ind og studere er, at man skal have sin kandidat. Og det skal man, eller det kan anbefales. Fordi hvis du har din kandidat, og det er også bachelor i Danmark, betyder det, at du kan tage din SU med til USA, hvilket betyder, at du ikke behøver at arbejde så meget. Hvilket er en god idé, fordi det er rigtig dyrt at bo i USA, og det man har sin SU med, gør man kan have mere fokus på sine studier. Og hele uddannelsen i USA tager 12 år, næsten som Danmark, men fordi man tager sin kandidat eller bachelor i Danmark, eller det anbefales man at gøre, så tager det kun 6 års videreuddannelse. Det skal så lige siges, at USA vil kun have speciallæger fra USA eller en amerikansk skole.
Så hvis man vil arbejde i USA, så skal man igennem det her amerikanske system på et eller andet tidspunkt. Og hvordan gør man i Singapore? I Singapore er kravene lidt anderledes. Man skal selvfølgelig have en meget høj score på forskellige tests, og man skal være meget god akademisk. Men udover det, så kræver de også, at man er villig til at betale 28.000 US dollars, hvis man ikke vil arbejde i Singapore. Men hvis man er villig til at arbejde 3 år i Singapore, er de villige til at give dig halvdelen, så du kun betaler 14.000 US dollars. Så det er rigtig mange, der vælger. Og hele uddannelsen tager 12 år i Singapore, men hvis man tager sin kandidat bachelor herhjemme i Danmark, som man meget gerne må, så kommer man til sin SU med nemlig, så fylder det kun 6 år. Og arbejdspladser. Når man er færdig med retsmedicin, så kan man arbejde i hvert fald 3 forskellige steder. Politiet er selvfølgelig det åbenlyse, hvor man kan hjælpe med at løse mord. Men der er også de lidt mindre åbenlyse, som er hospitaler. Fordi hospitaler har også en masse døde mennesker, og de fleste af dem skal obduceres, så man kan finde ud af, hvorfor de døde. Og her hjælper retsmedicinerne. Noget andet er, at man kan arbejde som læge eller som lærer, fordi man har en lægeuddannelse, så det kan man sagtens gøre også. Og hvad laver man? Det man kan lave som retsmediciner er at selvfølgelig obducere mennesker, men der er også en hel del testing af forskellige ting, blandt andet blod, spyt og DNA osv. Derudover er der også en del rapporter og papirarbejde. Jeg har et interview med Christian Lille til at underbygge det. Mit produkt er et interview med Christian Lille, som er chef inden for Retsmedicinsk Institut i København. Og da der var en mailkorrespondance, som jeg lavede med ham, så har jeg valgt bare at sætte og sige svarene højt. Og så vil jeg konkludere lidt i løbet af interviewet. Og det første spørgsmål til ham var, hvor han valgte at blive retsmediciner. Og han så svarede, at han havde ikke en retsmedicinsk uddannelse, han var laboratorielæge. Hvilket så viser, at man kan arbejde inden for retsmedicin med mange forskellige uddannelser. Så det er ikke kun den enkelte og meget strikse vej. Der er mange forskellige bagveje. Og så spurgte hvor lang tid det havde taget ham. Og selve lægeuddannelsen tager så 6 år. Og hvis man så vil videreuddannelse som retsmediciner, så tager det 5-6 år ekstra. Så det tager et godt stykke tid. Og selvom der er mange bagveje i retsmedicin, så tager de alle sammen deromkring 5-6 år ekstra. Og så vil han have hans hverdag. Og han er leder, så hans tid går rigtig meget med at holde øje med, hvordan laboratorierne fungerer og se om de kan forbedres. Og så har målinger af serum, og så skriver han konklusionerne på de andres arbejde. Han sagde dog også, at han er ikke der, hvor de obducerer, han er i en anden afdeling. Men da begge dele hører under retsmedicin, viser det, at det er en meget varieret gren. Og der sker rigtig mange forskellige ting, og der er rigtig mange forskellige afdelinger inden for retsmedicin. Og mit sidste spørgsmål var så, at før han blev chef, hvad lavede han så? Så der svarede han, at han arbejdede på hospitallaboratorier, hvor han havde arbejdet med at lave nye undersøgelser, nye målinger, samt selvfølgelig at måle på ting. Og de ting kunne fx være at måle på stoffer og måle på kroppe og se, om de kunne få døde af de stoffer, de havde inde i sig. Men også at måle på forskellige blodtyper og spyttyper sådan, for at se, hvordan var det inde i det her menneske. Og det var det, han sagde. Ud fra det her kan jeg så konkludere, at mine forestillinger om retsmedicin var lidt forkerte. De er en lukket gruppe, det må man indrømme, men de er ikke nær lige så åbne og aktive, som jeg troede. Der er meget mere papirarbejde og meget mere laboratoriearbejde. Og mine kilder har varieret lidt fra danske side til amerikanske sider, så igen til bøger og personer. Mange tak for opmærksomheden.